Den er den havnet deroppe, Magnus? Jeg har sat den deroppe. Hej, bedstemor. Hvad for noget? Du er bedstemor. Nå. Hej, lille Eva. Jeg går lige hjem. Jeg skal hjem. Nej, men det er bedstemor. Okay. Og så en gang, og så henter jeg dig. Okay. Skal du lige tisse? Er du en baby? Nej, jeg er en missekat. Og du er en missekat på en potte? Ja, jeg er altid på min far bruger toilet, som der er langt oppe. Jeg kan ikke kravle derop. Nej. Kun med en stige, og han har kun en stige. Jeg har din sovting. Okay. Vi skal lige flytte de her ting. Nej. Tag lige den der. Tag puden væk. Fordi det er der, hvor du skal sove. Og nu skal du sove. Men så skal du... Men Eva, prøv, jeg skal lige gøre dig klar. Eva, gå lige væk. Det, jeg troede, det var din kat. Jeg er en kat. Okay. Jeg kravler lige op igen. Mor, du bliver nu... bedstemor, du bliver nu til at flytte dig en lille smule. Okay. Helt derovre til hjørnet. Sådan. Ræk din ben derop. Så langt du kan. Lad mig lige måle, om du godt kan prøve det stræk. Du kan næsten. Prøv lige at strække din ben igen. Okay, så er jeg lige.